Har du besvær med fastsiddende neglebånd og grimme hudflager? Så har jeg løsningen her. Herom neglebåndsfjerner. Herom neglebåndsfjerner løsner blidt de fastsiddende neglebånd og fjerner løse hudflager. Påfør neglebåndsfjerner på hvert enkelt neglebånd ved hjælp af penslen og lad den virke i 3 minutter. Skub efterfølgende forsigtigt neglebåndet tilbage med en neglebåndskubber. Dette kan ikke skade de sarte neglebånd. Du kan skubbe neglebåndene tilbage på denne måde 1 gang om ugen. Rengør efterfølgende hænderne med et stykke vat. Med Herom neglebåndsfjerner har du aldrig mere besvær med fastsiddende neglebånd, og så gror dine negle endda hurtigere. Herom, skønhed ligger i dine hænder.